Mikkel, hvordan føles det her for os, den her 200-kampstrøje inden kampen i weekenden? Jamen, det føles rigtig godt. Det var dejligt. Jeg er glad for at have fået 200 kampe for Viborg. Det er jeg stolt over. Er det noget, du havde gået og tænkt på op til kampen, eller kom det lidt som overraskelse? Nej, altså der var nogen, der havde gjort mig opmærksom på, at jeg havde 200 kampe her mod Nordsjælland. Så jeg vidste det godt, men jeg vidste ikke lige, at jeg fik sådan en trøje der. Det var en fin en. Det er jo ikke vildt mange efterhånden, der opnår 200 kampe for den samme klub. Er det noget, du har tænkt over, at det er lidt specielt? Nej, det er ikke noget, som jeg går sådan tænkt over ellers, men altså, det er da rigtig glad for at have opnået 200 kampe for Viborg. Det er der ingen tvivl om. Det er jo efterhånden ved at... Det er jo den klub, jeg næsten har spillet længst i efterhånden. Kan vi også forvente måske 250 eller 300 kampe? Ja, nu er jeg ved at være en ældre herre, men man skal aldrig sige aldrig. Jeg ved det ikke. Det kan jo sagtens være... Det kunne da være fint, hvis der var 250 eller 300 kampe. Det skal jeg ikke lige skjule på. Og så lige til sidst, er du en ægte Viborg-mand? Ja, det må jeg jo lære mig, ikke det? Ej, jeg ved det ikke. Jo, altså det er, som jeg sagde før, så Viborg en af de klubber, eller så Viborg den klub, jeg har været længst i, og ja, jeg har det rigtig godt her, og synes, det er rigtig dejligt at være blandt drengene og fansen og dem, der er i administrationen. Så, det er en klub, der betyder rigtig meget for mig, så det må man jo sige, jeg er en ægte Viborg-mand. Tillykke, Mikkel, med de 200 kampe i Viborg. Vi er vilde med dig, Mikkel. Tillykke, Mikkel, med de første 200 kampe. Vi glæder os til de næste. Tillykke, Mikkel. Du gør det rigtig godt. Tillykke med 200 kampe, Mikkel. Vi glæder os til de næste 200.